Jeg hedder Michael Mortensen, og vores firma det er H&M Entreprenør. Vi er de hurtigste og bedste til jord, kloak, beton og belæg. Vi har nok at se til, men alle får travlt til at rydde op efter os. Godt nok er ikke bare godt nok, det skal være i år.